Jeg gider ikke deltage i jomfrufesten, hvis Jesdorf ikke kommer, for så er der ingen rigtige mandfolk. Jeg vil elske at deltage, hvis Jesdorf han ikke kommer. Det er bare så fedt, han ikke gør. Jamen, jeg kommer sådan set ikke på grund af en simpel grund, og det er, at jeg egentlig havde tænkt mig at danse hele natten sammen med Jesdorf på Heidis, fordi at jeg havde øvet mig på en helt ny dans sammen med nogle børn, og Jes er ligesom et barn for mig. En jomfrufest uden Jesdorf er lidt som en hitlist uden Rasmus Seebach. Det er der, inden da. Det er da nemt nok at forklare. Jeg vil simpelthen ikke være med til den der jomfrufest. I hvert fald ikke så længe, at de tre rusværter på Team Dorf, og det er jo Thea, Christian og Frederik, så længe de ikke er inviteret. Det synes jeg simpelthen er utilstedeligt. Men jeg vil godt sige, hvis det bliver lavet om, og hvis Thea, Christian og Frederik alligevel bliver inviteret og kommer med til jomfrufesten med Team Dorf, så er jeg også klar til at komme.